Vi har tidligere kigget på en galakse, som udsender det her spektrum her. Som er absorptionsspektret for calcium. K og H, det betyder bare nogle bestemte overgange, energispring i atomet. Og vi beregnede, hvor meget de var rødforskudte, de her absorptionslinjer, i det vi godt kender de normale bølgelængder for absorptionslinjerne i laboratoriet, og så kan vi sammenligne dem med det, vi nu måler dem til fra galaksen. Og når vi gør det ved hjælp af rødforskydningsformlen, så får vi en rødforskydning på ca. 2%. Den ganger vi med lysets hastighed, og så har vi en idé om, hvor hurtigt galaksen bevæger sig væk fra os, 5.800 km i sekundet cirka. Nu vil vi gerne konvertere det til, hvor langt er galaksen væk. Det er umiddelbart ret svært at gøre, men det kan lade sig gøre, hvis vi bruger Hubbles lov, som siger, at der er den her sammenhæng mellem galaksens hastighed og dens afstand. Og er det altså afstanden, og V er som sædvanlig hastigheden eller farten. Og Hubbles konstant er heldigvis nogenlunde kendt til at være 71 km per sekund per megaparsec. Nogle gange ser man den også opgivet i en lidt anden enhed, nemlig 22 km per sekund per million lysår. Eller megalysår. Men nu prøver vi lige den her version af den her. det betyder jo, at når vi har sådan en dejlig ligning her med tre størrelser, hvor vi kender den ene, ja, så skal vi bare kende en mere, så kan vi finde den sidste. Og det er jo netop det, vi gør. Vi kender hastigheden for galaksen. Så kan vi finde afstanden ved at isolere den i formlen. Så det bliver til R er lig med V divideret med H. Og V var 5.800 km per sekund. Og Hubbles konstant var 71 km per sekund per megaparsec. Og regner man det ud, i min regnestykke har jeg altså alle decimaler med på det her tal. Men det gør ikke den helt kæmpe store forskel, så får jeg ca. 81,6 megaparsec. Altså millioner parsec. Og læg mærke til, at jeg satte tallet ind her. Hastigheden på galaksen satte jeg ind i kilometer per sekund, fordi at Hubbles konstant er opgivet i kilometer per sekund. Ja. Det bliver altså svaret, og vi skulle svare sådan cirka 80 megaparsec i opgaven. Det er ret fantastisk med Hubbles lov her, at den gør os i stand til at konvertere en hastighed til en afstand. Hastighederne er som regel ikke noget problem for astronomerne at finde, fordi vi har forskellige metoder til at bedømme den med. Det her det er en af dem. Men alene ud fra rødforskydningen er vi rimelig godt i stand til at bedømme galaksens hastighed. Men afstanden, galaksernes afstand, er altid meget sværere at bedømme. Og der er Hubbles lov altså en af metoderne til det. Det er ikke altid, vi kan bruge den, og desuden skal vi også vide, at Hubbles konstant er der noget usikkerhed på. Den ændrer sig løbende efterhånden, som forskerne får flere og flere data. Men i hvert fald, så er det her en fremgangsmåde at bruge.